Så lad os komme videre til næste fly. Så der er jo meget nemmere for mig. Er nemmere for mig at optage et eller andet video på dansk. Så jeg følger bare den her kæmpe lange liste her. Jeg har lavet en video på dansk om den her. Men det gør jeg så bare igen. Jeg så nok valgt nu, fordi den laster mere end andre mindre fly. Men den max take-off, det er 635, så du skal faktisk have et rigtigt flycertifikat på den her. Men så må du regne 635 kilo. Det står hernede. Jeg kigger på de der tal, der står hernede. Så jeg kan også lige highlight med min computer der. 635 minus 318, så den kan laste 317 kilo. Så den her kan man have 200 liter brændstof på, altså en tank på 200 liter der. Og så kan man bruge måske 190 liter af den. Og den her sådan Rotax lige 12. Og jeg tror du bruger 15 liter, bruger så 18 liter i timen med 75% cruise, men det siger jeg ikke. Så må det ikke det, man kommer ikke længst. Man kommer nok ikke længst ved at have 75% power på motoren. Men det er nok den der cruise speed, de viser her på, det er nok sådan en med 75% power på. Så du kan også se, den bruger så, du ved ikke, 18 liter i timen måske. Den der Rotax, og så kan du så tage 100 og 200 liter tank minus 10 kilo. Altså 10 liter, man ikke kan bruge tanken. Det er 190 stive der med 18 liter der, du er så 10,5. Så lad os bare sige 10 timer. 10 timer cruise, 10 timer gange 180. Så det er 1800 km der. Så hvis man bruger sådan, så kan det ikke, der kan man altså flyve mega langt med den her. 1800 km der. Nej, jeg fandt den, fordi den har en vinge fra en landing. Den har en vinge fra sådan en lille mini. Sådan en tomotors. Den der står, den der, jeg har lavet video. Det er sådan en, der vejer 100 kilo og har to små motorer på. Lad os sige, at det er sådan en fra Canada fra 1980'erne. Den har to motorer og vejer 100 kilo. Så er det sådan en med to sæder på. Den ligner sådan en med flyvende kørestol. Nej, det er sådan en mini fly. Og den her må du flyve i USA uden noget flycertifikat. Den vejer 95 kilo. Og har to gamle Rotax-motorer, som ikke findes mere. 2x10 heste. Og kan laste 110 kilo eller sådan noget. Og jeg vejer 116, så den der kan jeg ikke engang flyve i. Så den er også længe for gammel, så den har en vinge på den her. Den har taget vingen herfra, den her har sådan en, der lægger det samme vinge på den nogenlunde. Den her vinge er 11-1. Så det der fly er inspireret fra den vinge. Og det er derfor, jeg fandt frem til den her. Så det er sådan lidt tilfældig måde, jeg finder min fly på. Så om det var sådan, jeg fandt den her dengang, via en landing. Nej, fordi så nævner de jo tit, så nævner de nogle andre fly. Så den her, den kan laste de der 317 kilo. Det siger, og plus den har den der Rotax. Så den der kan altså flyve op imod 2000 km, tror jeg. Jeg tror ikke, man kommer længst med max, med meget, meget høj cruise, men man kommer nok længere. Med at flyve motoren på 50-55%. Så med meget, men jeg har ikke de tal. Jeg ved ikke, hvad den motor bruger ved 50 og 60 og 70.
Jeg kender heller ikke cruisehastigheden ved 50% power på den her motor. Så hvis jeg vidste det, jamen, så kunne jeg nemt regne ud, hvor langt den blev. Så på det første er den meget lettere. Nej, den er nu ikke lettere. Det er sådan et fly. Så den er ikke lettere end de andre. Men den kan laste 317. Og den har en Rotax 100. Den har ikke sådan en der 200 hestes. Men som sagt, jeg har lavet en video om den her før.